Patrick Braune, hvad skal I AB i den her sæson, eller hvad kan I? Så først og fremmest var det vigtigt for os, at vi skulle finde hold, der kunne gro. Vi har et hold, hvor 80% af truppen stort set er vokset op i kommunen og inden for et par kilometer af træningsanlægget og stadion. Og inklusiv mig selv har været bolddreng her på stadion, og nu står vi og har ansvaret for førsteholdet. Så vi skulle finde ud af, hvem er det, hvad er vores identitet, og så skulle vi gro derfra. Nu er vi kommet rigtig godt fra start, og nu er det vigtigste for os er at holde fødderne på jorden og blive ved med at arbejde. Vi arbejder ud fra, at vi skal blive dygtigere hele tiden, og vi har ekstremt mange unge mennesker. Altså vores tredje yngste i truppen, han er 24, og når vi spiller ung mod gammel, så er anden års seniorne, de må være på gammel. Men hvor skal I hen? Vi skal gro som hold, og på sigt så skal vi gerne op i første division, men først og fremmest skal vi den her klub til at kende sig selv, og det er det, vi er i gang med den her sæson. Og hvad ligger der i udfordringer, når man netop skal lære at kende sig selv? Det gør det, du skal finde ud af, hvad er det, vi vil være for en klub. Der har vi valgt en masse af vores egne spillere, der spiller med stort hjerte og er lokalt opvokset. Og så skal vi finde nogle spillere, der gerne vil med videre. Der gerne enten kan se sig selv i AB på sigt, hvor AB kommer til at rykke op. Eller også skal det være nogen, der har lyst til at spille Superliga eller første division. Så de har den sult, hvor de gerne vil. Og det har været med til at gro, så det har gjort, at vi har en mentalitet og en træningstilgang, som er prisværdig. Så top 6 først og fremmest måske? Vi snakkede inden sæsonen om, at vi skulle undgå nedrykning, og det gør man altså nogle gange bedst ved at være i oprykningsspillet, for så har du gjort det allerede en gang i marts måned, og det var det, vi sigtede efter. Og det er stadig det, vi holder efter.